Velkommen til vores månedlige RA-møde. Navn det er Jonathan. Mit problem det er jo stadig, at det ikke er så socialt acceptabelt at drikke mere, så det var jo under Roskilde, og det har jo givet mig en dyb sorg i hjertet. Mit navn er Amanda. Siden Roskilde har jeg bare ikke kunne være del af et lige så fedt fællesskab. Jeg savner at vågne op i en camp. Hej, jeg hedder Nicoline. Jeg er simpelthen blevet afhængig af at høre musik hele tiden, men der er bare intet, der kan slå live musik. Mit navn det er Frederik. Jeg elsker simpelthen agurker. Jeg savner den gang på Ros, da vi kunne lave vores lækre agurkebonger. Med øl og agurk, den var perfekt. De nye regler på campingpladsen der med glas, det gør det jo ikke rigtig så nemt for mig. Jeg har fundet på den her smarte metode, fyret over på noget plastflasker. Før i tiden har jeg jo bare ligget og savnet de gode gamle dage på Roskilde Festival, men nu er det på tide, at jeg tager overhånd. Og jeg går i gang med at planlægge. Vi skal have plastikposer. Masser af plastikposer til Jonathans plastikflasker. Jeg begyndte at prøve at skifte over til at lytte til Roskilde 2026's musik. Jamen altså, jeg bruger rigtig meget tid på mine agurkeplanter derhjemme. Når jeg ikke gør det, så ligger jeg som regel ude i mit telt derude. Nej, det er helt forkert. Der er jo ingen grund til, at vi skal sidde og være triste. Vi er jo Camp Agurkens Haven. Lad os bringe festen.